Og velkommen tilbage. God eftermiddag, nu klokken 2:30. Min frokostvideo uploader. Og to videoer med det der Flight Radar 24. Jeg skal afsted med fly her fra Cairo til Frankfurt. Klokken 15:40. Det er som snart en time. Jeg tænkte på lige at hoppe i bad og blive barberet, men først vil jeg lige blande noget saftevand. Jeg blev ikke færdig helt herude. Men jeg prøver ikke at optage alt, jeg laver på video, men jeg laver ikke andet end bare min lejlighed her. Jeg skal have en ny kakkelud. Det havde vi et eller andet sted her. Jeg var åben her. Jeg skal få en ny kakkelud. Jeg skal lige blande noget saftevand. Og der ligger noget snask her, lad os få det op. Nå, men lad nu bare lige hoppe i bad og få en barbering, for så sover jeg nok også bedre i nat. Så jeg kan godt lige gøre det færdigt på det der engelske Flight Radar 24. Jeg lige får fløjet færdigt jorden rundt. Jeg mangler bare op til Frankfurt, og så skal jeg have en flyvning videre til København Kastrup. Jeg skal jo lige være med noget tallerken, altså det er færdigt med det her. Så det er sådan en opvaske blandet saftevands køkkenvideo, og så skal jeg tørre bordet af. Så vil jeg nok lige begynde at uploade den her. Så vil jeg op i bad. Og så kan jeg lave en video bagefter, når jeg har været i bad. Så kan jeg ligge og slappe lidt af. Så kan jeg flyve afsted der. Lige læse lidt nyheder måske. Lad os lige vaske den tallerken af, den står også bare fylder her. Sådan her. Det er mit ravioli-bryde, lad os få noget frisk vand her. Så. Jeg gider ikke vaske den gryde op nu, eller hvad? Altså, jeg blev aldrig færdig. Jeg kan simpelthen stå her den næste halve time, bare stå og vaske mærkelige ting op. Det er det, jeg ikke gider nu. Men den her gryde skal vi så også bruge. Der er en stor ravioli igen, så det skal meget godt. Vasker af, fordi jeg kunne hurtigt smide måske ravioli næste gang. Du kan spise noget af det der. Grøntsagssup med noget pølse i. Du kan bruge pasta og løgstrøm. Jeg tror, den blev sådan nogenlunde ren. Nej, der er et eller andet hernede. Og så skal vi have sådan en svamp, så det er så længere tid. Altså, jeg skulle bare lige lave en video med at blande saftevand, så bliver det bare noget med, at jeg står en lille time og står og skal skubbe gryder og sådan noget. Men så får noget sæt på den her også. Nej, det der ravioli, det brænder fast. Yes. Jeg skulle lige bruge sådan en svamp her. Jamen, der står masser af noget. Jeg kan bare fortsætte også de sko, men jeg gider ikke mere nu. Fordi, det var ikke det, jeg skulle stå og... Jeg skulle bare blande noget saftevand og lave en video på 5 minutter. Men for lad os bruge den her, jeg skal bruge den her til noget andet, lave suppe og så. Sådan så bruger jeg også bruden til at smide mit bestik ned i, når jeg ikke gider at vaske op. Så kan vi blande saftevand nu. Skal jeg så bare lige have noget varmt vand på kluen, ikke koldt vand. Og så er der endnu mere snask. Nu skal vi vente på det, så må jeg lige tørre noget af her. Men jeg forsøger at blande noget saftevand. Det er derfor, at jeg er nødt til at fjerne alt det fra min vask, fordi jeg kan ikke få de der ned i. Jeg kan ikke få dem ned i min vask, når hele min vask er fuld med gryder og olie.
Så... Men nu er der en ren krydde her til suppe eller ravioli. Men det bliver så det der ravioli, det er sådan lidt, når jeg bare er træt og ikke gider at lave noget. Men det er ikke altid, jeg har ost jo. Men min fryser er godt proppet med alt muligt kød, så der er jo masser af pølser lige nu. Men de skal i min suppe. Jeg ved ikke, om jeg har brun sovs, det har jeg. Også lave stegte pølser med brun sovs og kartoffelmos. Det skal vi så ikke lige nu. Kan vi, der er jo lang tid tilbage i måneden nu. Det er altså kun den 23. Men jeg skal bare lige gemme den uge her næste weekend. Jamen så er august til at se dig. Så kom jeg igennem et måned igen. Så det vil sige, det drejer sig for mig, det var lige bare at komme igennem måneden. Og så lave et eller andet, der jeg synes, det var sjovt at lave lidt. Jeg synes, det var så lidt sjovt nu at følge de der flyvninger. Min betaling der, den udløber altså efter 30 dage, så det er ikke sådan noget, der er gratis at bruge det der Flight Radar 24. Jeg taler godt nok kun $4, men det udløber jo også om 20 dage eller sådan noget. Yes, lad os lige få tørt noget af det op her, inden vi blander saft. Den skulle bare her i her. Så er der en pære, jeg kan spise i eftermiddag. Så... Jeg tror ikke, jeg laver varme mad i morgen, men jeg laver noget varme mad. Jeg har også nogle æg, der skal spises. Den større står og bliver gamle. Jeg ved ikke, man laver fire spejlæg og så noget ris, ketchup, ris og tomate eller andet her. Eller så må jeg bare smide æggene, så må jeg købe nogle nye. Jeg kan simpelthen ikke lave noget at spise det. Nu køber jeg nogle nye æg, ja. Yes. Så... Jeg er ved at være her. Nu skal vi lige... der er lidt snask nede i vasken nu, men det er så hele videoen gik bare op på, jeg vil blande lidt saft omgang. Jeg kan ikke komme til det, før min vask er tømt. For alle mulige snask og ting. Lad os lige gøre det rent. Det er 8 minutter, vi kan måske lige nå at blande det åndssmagt saft omgang. Det kan man gøre meget hurtigt, men ikke hvis hele vasken er fuld, så kan man kan ikke få dem ned i her. Jeg kan ikke komme under vandhanen, hvis hele min vask er fuld. Jo, det kan man godt. Så kan man bare tage alle ting op og smide op her. Men det gider væk på den måde. Så står det bare her. Så tørrer alt det mad tør helt ind på dem. Så er det endnu sværere, når alt maden er tør helt ind, så skal det stå i blød flere dage. Da. Nå, hvis maden er tørret sådan helt ind på tallerkenerne, panden, så skal de stå i blød først, så kan man ikke vaske dem op. Så skal de stå i bløde varme vand nærmest en halv dag, jo. Det er derfor, man putter gryder bløde og tallerkener, det er det ikke tørre sådan helt ind, jo. Yes, men nu, efter langt om længe, kan jeg få lov til at blande saftevand. Jeg skal klare lige at skylle dem, det behøver man nok ikke gøre. Jeg gør det, fordi de kan godt have ligget der lang tid også, og det er forskellige typer saftevand, jeg blander der. Så jeg plejer lige at skylle dem lidt. De kan godt ligge der på dage der. Jeg tror ikke, der er nok til 2-12 bare en mere her mere. Der er kun en til fine. Jeg tror ikke, at man får penge for den der. Det tror jeg, man gør. Så skal jeg jo sælge den på mandag og mandag nu. Men jeg har lige 12-14 kroner tilbage.
Så så kan jeg køre lige i morgen og i overmorgen. Jo, nu løber det ud her. Jeg skal låge på og så lige vente den om her. Lige at blande den sådan her. Jeg tror man får pant på den, det gør man nok. Yes, jeg forsøger at skrue låge på her. Det gør man. Pant, se, det er fint, så er der 4 tomme flasker. Der har vi simpelthen 3 kroner og 3, den store det er 6. 9 kroner her. Og så har jeg 14 kroner, så har jeg nærmest 23 kroner. Så kan jeg jo købe en dåse ravioli og et eller andet der. En stor cola og en dåse ravioli. Men det tror jeg ikke lige der nok. Jeg skal i hvert fald have en cola mere. Nu ved jeg ikke, hvad jeg står og laver. Den skal ikke være helt fyldt af vand. Nå, må jeg købe, der er så til 2 cola. Køb 2 store cola. Fordi så er der også cola til næste weekend. Det vi gør, vi køber 2 store cola, og det må være nok 23 kroner. Så er der 6 kroner i pants. Jeg har en mere her. Bare lidt åndsmæst, står mangler af 1 kroner og sådan. Men sådan er det altså at lave med penge, så står man og mangler 2 kroner til kassen, og så kan man ikke, ja, så kan man ikke købe noget til at koste 24 kroner og sådan. Og så står folk en lang kø, og så skal man aflevere det igen og sådan. Så jeg tror bare, jeg køber en cola. Jeg gider ikke, så jeg køber bare en stor cola. Så må jeg se, om der er penge, så kan jeg jo drikke den, og så kan jeg jo gå ned og sælge den flaske. Og så har jeg råd til en mere. Det er det, vi gør. Ej, jeg gider ikke stå der ved kassen, og ikke have mange en kroner. Det er jo helt til grine, jeg står og mangler 50 øre, og så kan jeg ikke betale. Men sådan er det. Yes, nu er der i hvert fald saftet, men jeg tror, jeg må hoppe i bad. Holde mig til at gøre nogle, der er ting, der er fornuftige. Da jeg har ikke været i bad hele weekenden, så er det fint nok, at jeg kommer i bad og får mig på bæring, og så kan jeg flyve til Frankfurt. Jeg skal lige tørre noget mere, jeg vil lige dryppe vand her. Men det blev jo en lang video, der bare hedder blander saftevand. Vi skal også have noget opvaskemiddel den der. Nu er jeg kommet til at spille, for den var åben her, så spildte du over en masse der. Jeg skal selvfølgelig huske at lukke den så let. Jeg ved, om vi kan simpelthen ikke nå det, fordi videoen er kvarter lang, ja. Må tørre noget af dem, jeg gider altså ikke mere nu. Man kan simpelthen bare af, man kan fortsætte. Der er noget, der er mere, der mangler at blive vasket af, men vi gider ikke mere nu.